Og i dag vil jeg vise, hvordan man er en pretty boy. Det første, jeg skal gøre, er at opføre sig som en idiot. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Jeg skal gøre, at jeg flytter med damerne. Hvad er styrt skibet, eller er det vand i båden? Hvad er smukker, du ser godt ud? Jeg ser ikke en pige. Hvad du skal vide med Danmark er god stil. Vi hader dig! De her sko er bare for sig. De her slips er bare for sig, fordi alle pigerne kan lide det. Sikke nogle grimme slips. Jeg har købet nogle brystbeskytter, og det er her til dig. Klam, hvem gider du at gå med brystbeskytter? Mig. Det fine er, at jeg har gode manerer. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Det femte er, at man skal være venlig mod de andre, og selvom de er onde imod dig. Jan, så prøv at have lukket øjnene. Okay. Lukket øjnene. Er det sådan, at en pretty boy? Ja,